Vi har mitose. Inden profasen, som er den første fase, der sker der en fordobling af DNA-molekylerne, hvor to ens DNA-molekyler de går sammen og bliver til et kromosom, som så består af to kromatider. I selve profasen sker der så det, at kromatiderne de bliver rullet sammen, og kernelegemet det bliver opløst. I den tidlige mesafase, der bliver kernemembranen nedbrudt, og centriole det bliver delt i to, og det vandrer til hver sin pol af cellen. Og der dannes de her tændtråde, som trækker, eller som binder så til midten af kromosomet. I den tredje fase, som er metafasen, så sker det, at tændtrådene de trækker fra hver deres pol i kromosomerne. Så bliver kromosomerne samlet midt i cellen, og det punkt kaldes cellens ækvatorialpunkt. I anafasen, som er den fjerde fase, her trækker tændtrådene kromosomernes to kromatider fra hinanden. I den femte fase, som er telofasen, der bliver kromatiderne de bliver viklet ud igen, og der bliver dannet to nye kernemembraner. I interfasen, som er den sidste, der er cytoplasmaet blevet delt. Der er nu kommet to nye celler, som er genetisk ens, og de har samme arvemateriale. Når DNA-molekylet det er blevet kopieret, så er begge celler igen klar til profasen.